Hold da kæft, nogle sorte render om øjnene. Jeg ligner sådan en gammel gusten alkoholiker. Hov. Nej. Hvor blev vandet af? Nej. His. Lort til lejlighed. Pålægschokolade, ketchup, vand. Der. Så bliver det vist ikke bedre. Helvede, hvor er det typisk. Jeg har lige taget den på. Nej. Det er sgu da ikke min. Nå. Ja, den kan nok godt gå an. Ja. Wow. Nej, det var der vist ikke nogen, der så. Hej. Nej. Kender jeg dig? Nej. Pinligt. Tak. Så bliver det trods alt en god dag alligevel.